Her på Hjemmelift, der har vi over 25 års erfaring med at lave de her vareelevatorer til nybyg og til eksisterende bygninger. Vi tegner selv, og vi har også vores egen produktion her i Bjerringbro. Så alt, hvad der kommer her for os i varelifte, det er dansk produceret. Altså de situationer, vi tit oplever, at det giver rigtig, rigtig god mening at få sat en vareelevator op, det er, hvis du har en bygning eller en lager, hvor du har nogle kvadratmeter, du gerne vil udnytte. Det kan være i en kælder eller en mezzanin eller på en første sal. Så giver det rigtig god mening at få puttet en vareelevator ind, som så ligesom hjælper med at få udnyttet de kvadratmeter, man har til at få ekstra lagerplads, palleplads, eller bare udnytte til at kunne opbevare ting. Det, der er særligt ved vores løsninger, der hvor den adskiller sig en lille smule fra alle de andre løsninger, man kan finde rundt omkring, det er, at når vi sætter en lift ind, så fylder liften stort set kun det fodaftryk, som man skal bruge i sit areal. Vi har et saksebord, der ligger under neden og løfter byrden op. Vi har ikke noget, der hænger på siden, eller noget, der hænger i toppen af en skakt eller en bygning. Så vi har muligheden for at kan passe ind rigtig, rigtig mange steder, uden at skal til at begynde at have bærende dele i toppen eller bygningen. Processen den er typisk den, at vi bliver kontaktet ret tidligt i processen, det vil sige, når der er en ingeniør eller en arkitekt, der er ved at tegne en tilbygning eller en ny bygning, og skal bruge de her muligheder for at få fragtet gods op og ned. Så kommer vi typisk ind der, hvor der skal defineres noget med fundamenter og gulve og selvfølgelig også snit i forhold til første sal eller kælder, eller hvor man nu skal hen. Når vi taler med vores kunder, efter det er blevet stillet op, og de har fået lov til at bruge det igennem noget tid, så hører vi tit, at det er en rigtig god løsning til lige præcis det, de nu skal have fragtet op og ned. Der er stor forskel på, om man skal have fragtet en lille vogn, eller om man skal have fragtet en palle, eller om man skal have noget rigtig, rigtig stort og tungt flyttet op og ned. Og der er vores løsninger altid robuste, og de kan holde til at blive brugt. Hvis du er interesseret i at høre mere om vores vareelevatorer, er du altid velkommen til at kontakte os. Du kan også læse mere på vores hjemmeside, hjemmelift.dk.